Hvad så, Gaming Ammunition? Det er mig, Steffen, og velkommen tilbage til... til Mirror's Edge Catalyst. Vi skal hen til Birdman. Birdman is the word. Ja, det er ikke sådan, den er. Men der skal vi i hvert fald hen. Ja, han har en mission til os. Jeg mener, missionen den hedder Messenger Girl. Hvis jeg ikke tager helt fejl. Det vil jeg simpelthen prøve. Okay, så bare den her vej. En lille smule langsom, men... Rolig nu. Jeg skal lige i gang igen. Det er et par dage siden, jeg har optaget afsnit 4, må det have været. Så jeg skal lige ind i steamen igen. Jeg har været syg i et stykke tid, det ved jeg godt. Jeg har nok sagt en masse gange nu, men... Jeg skal lige ind i steamen igen. Alright, jeg skal have en... Så Birdman, jeg mener, han bor lige her... ovenpå. Vi skal bare lige derop, og så derhen af. Sådan. Klarer vi jo meget godt indtil videre. Der er vores dildo. Flashlight. Anyway. Lad os se. Han skulle gerne bo herop. Det mener jeg i hvert fald. Det gør han også. Bird! Fugle, duer. Lad os snakke med ham. Og så... Birdman, hvad vil du sige? Birdman has a delivery run for you. Det skal vi da prøve. Remember, in this community, you're only as good as people think you are. No matter how good you actually are. It's a bit silly, all this peacocking, posturing. Oh, great running. And you did good time, too. One thing left, and we're done. Noah said something about a delivery? Bread and butter about trade. I happen to have a small package I need dropped off. You can pick it up over there. Okay, så skal jeg også samle den op. Hvad fanden giver han den ikke bare? Prøv lige at se, hvor fanden var den package, den var der? Messenger Girl. Er det den der, eller hvad? Tror jeg, det er. Oh, ja, det er der. Pick up package. Okay, så var det lige der hernede alligevel. Yep. Så lige prøve at se herinde. Så den skal derhen, Messenger Girl, info. Jamen, så er der nok, altså det er jo kort vej, så er der nok en masse packages, vi skal til at aflevere. Okay, lad os se. Okay, jeg er lidt langsom, det må jeg undskylde. Nå ja, vi har også fået det der rullefald. Det er mega nice. Så derhen. I love it. Det her spil, det er så fucking awesome. Og jeg optager stadigvæk med Fraps, hvis der er nogen af jer, der er interesseret i... hvis der er nogen af jer, der er interesseret i det. Fordi jeg synes, det er bedre end OBS. I hvert fald for mig. Det kan godt være, at det ikke er... Der er andre, der hellere vil bruge OBS, men for mig, så virker Fraps altså bedre. En eller anden grund. Sådan. Vi skal derhen. Hvor skal vi så hen? Vi skal derhen. Goddag med dig. Okay. Sådan. Det klarer vi jo meget nemt. I just got confirmation that the package has been delivered, Faith. Seems to me you're as ready as you'll ever be. Of course I am. Map updated. I too have a beat link now. Prefer not to use it much. You never can tell who's listening in. Okay. Og vi gjorde det endda med 1 minut og 7 sekunder tilbage. Bedre end ingenting. Okay, så det er så de nye sidemissioner. Det her. Hyrule, nej, det var ikke det, var det? Var det dem her? Hackable Billboard. Det var for nogle af dem her. I don't know. Lad os se. Talk to the pigeons down, Erato. Skal prøve at tage derhen. Mischief Maker. Meet up with Nomad. Der prøver vi at tage hen. Og så høre, hvad Nomad han har at sige til os. Hvor, sådan der, der er sgu waypoint. Tænk lige, hvorfor kommer der ikke noget waypoint? Det var der så. Godt, tager lige derhen. Og godt være, at jeg lige klipper i det. Så lad I ikke skal se mig løbe hele tiden. Nice one. Thanks, Nomad. I'm on my way. Thought you'd like it. Åh, så du var Nomad, der gjorde det. Nice. Fedt. Så ved jeg også, at vi er på vej.
så kan han gøre sig klar med sin store plan. Hov. Goddag. Jeg tror da vist lige, vi tager afsted her. Uden at skulle gemme ham. Det gider jeg ikke bruge min tid på. Whoop. Oi. I love it. Hvor er det sgu hen? Hvor er han? Whoop. Shit, man. Jeg elsker det her. Det går mega stærkt. Wait, what? Faith, where are you? Oh, hey, Noah. Faith is helping me out with something. Again? Now what? Sorry, but the less you know, the better. It's for a good cause, though. I promise. I swear I'm running the goddamn zoo. Come talk to me when you're done, Faith. Sure thing. Fuck, man. Vi skal højere op. Vi skal langt op i scenet. Derop. Sådan. Jeg bliver bedre og bedre til det her, synes jeg i hvert fald selv. Sådan. Igen. Yeah, man. Der var han, vores gode ven. Hvad var dig? Mischief Maker. Talk to Nomad. Det gør vi. With the help of the glitch where Nomad sent you, you are now able to get through the fans around Zephyr Station. Yep, det var det, jeg gjorde for. So what's happening? I heard you ran into Gabriel Kruger. Word gets around. Yeah, look. Kruger Sec are saying that they're going to clamp down harder on the runners. And they're setting up those huge antennas all over the city. Someone should clamp down on them. Great minds think alike. I'm thinking Kruger Sec would be rather upset if someone wrecked those antennas. And by someone, you mean me. Hey, I do it myself, but you were always the fighter, Faith. Sure. But let's keep Noah out of this, okay? No worries. I'll keep a lookout from here. Skal vi se ham gå væk eller hvad? Ah, okay. Vi skal bare vende sig rundt. Eliminate Kruger Sec guards. Og det var nu, jeg godt kunne tænke mig at have Eagle Vision, fordi at... Kan jeg vide, hvor mange der er dernede? Er der kun den ene? Og den er det, jeg sparker. Jeg kan ikke huske det. Oh, wow, wow, wow. Se lige, hvad jeg kan. Holy shit. Som, det var den der, man sparker. Godt, mand. Så skulle vi være klar. Oh shit. Bare kun en, ikke? Sådan. Lovely, lovely. Der er flere. Sådan. Sådan. Skal du også have? Skal du have mig? Ja, det skulle du. Fuck, hvor nice, mand. Der er flere. Du skal... Don't kill me, you fucking shit. Dirtbag, mand. Nej! Hey. Hvordan? Hvad fanden skal jeg gøre, når de har våben, mand? Jeg tror, det var en special ability, det der. Kan jeg ikke tage hans våben? Stupid fucking animal. Skyder han mig bare. Eller hun. Det er godt at vide, om det er en hund. Lad os se, hvad var det, jeg skulle? E. Destroy antenna core. Okay, close. Så er det bare med at komme væk. Ej. Kunne jeg komme op her? Tak. For dælen, det var meningen, den skulle springe derover. Jeg tror lige, jeg smutter ind her. Sådan. Hvor er det her? Pick up recording. Gav det lige. Yep. Oh, shit. Sådan. Ja. Det skal nok blive godt, det her. Sådan. Der er sindssygt meget action i det her. Jeg gentager mig selv alt for meget. Mischief Maker completed. Sådan, man. Tab to purchase new upgrades. Det tror jeg da lige vi kigger på. Hvad var det vi gjorde? Vi opgraderede movement sidste gang. Gjorde vi ikke det? Det mener jeg vi gjorde. Så hvad nu hvis vi opgraderer noget combat den her gang? Lad os lige se her. Additional advantage. Et advantage. Stun advantage. Fiber weave.
light anti-trauma undershirt, fairly common runner gear that allows face to take an extra hit. Ooh. Daily online defensive and offensive tactics as well as weapon schematics. Jeg tror, vi tager den her. Det lyder altså godt, den der sådan, at jeg får en ekstra... Altså, så jeg kan blive ramt en ekstra gang. Det tror jeg, vi tager. Sådan. Jeg tror, det er en OK upgrade. Jeg elsker det her med fansene. Det er så fucking nice. Godt, vi har Nomad. Det var ham, der lærte os det. Var det ikke det? Stod der ikke det for? I don't know, man. I forget everything. Vi skal nok have en cutscene nu. Hvis vi skal ind i rummet. Her. Nej, det skulle vi ikke. Hvor delen? Jeg skal ind og snakke med ham her. Goddag med dig. Talk to Noah. Yep, det gør vi. Ah, there you are. What's the beat? Buzzing with the news that you're back, apparently. But I want to talk about this. If you're going to use it for leverage with Dogen, we need to figure out what it is. I have a contact in Anchor who's a wizard with Gridware. Name is Plastic. Take the drive there. Fit now. Yeah. Well, Plastic can be a bit, never mind. Go there and we'll see what comes out of it. Tror det lige, jeg vil gøre så. Alright. Se. Et dernede. Savant Extraordinaire. Meet with Icarus. Prøver vi at tage ned. Det må så være i samme bygning her, var det ikke det? Hov. Vi skal mig den vej her. What the hell? Eller hvad? Det er dernede af. Nu skal vi bare ud herfra. Hvor er det der vindue, jeg plejer at komme ud af? Nå, det kan også lade trapperne. Hvilken vej så? Den her vej. Tak for hjælpen, røde streg. I need you some... Oh shit, man. Slap dog af. Jeg havde ikke lige regnet med, at det ville være sådan et fald. Men okay. Så jeg prøvet det også. Hvor skal jeg hen? Hvad skal der ned? Dag, min ven. Var det der, jeg skulle snakke med? Det var det. Finally. Noah said you had some gear for me. I do. This. Put it on. Make sure you only attach it to secure points. Jump and swing. How much more to it? Er det sådan noget Assassin's Creed style? Det er det kraftede med Assassin's Creed Syndicate eller Spider-Man også lidt. Nice, man. Upgrade points. Mag rope. Hold to attach, jump og drop off. Okay, det skal jeg nok lære på et eller andet tidspunkt. Wow. Står der hold. Space to swing. Oh, hvor er det nice, man. Ej, okay. Det prøver vi lige igen. Så prøv lige at se, om jeg kan gøre det en lille bitte smule bedre. Men. Det var jo første gang, så man har lov til at gøre det. Man har lov til at fail. Første gang og anden gang. Sådan. Meget bedre. Sådan. Jeg kom ned. Eller... Jeg sidder fast. Hvad fanden sker der? Jeg sidder fast. Jeg sad fast i stigen. Holy hell. Nå. Så må vi lige gøre det her. Sådan, min superpowers kan stoppe fansene. Se her. Sådan. Der er jeg meget godt indtil videre. Whoopsie. Godt, man kun har lidt højdeskræk. Skal alle sammen nok gå. Var det egentlig det? Eller går vi stadigvæk efter et eller andet? Fuck det her, det ser fedt ud. Prøv lige at se det LED ude siden. LED-lys, eller hvad det er. Mega nice. Jeg tror også, vi er på vej et eller andet sted hen. Steel security chip. Skal jeg prøve det? Kan vi sikkert gøre. Hvorfor ikke? Electronic part. Okay, prøv lige at trykke på tab. Jeg skal lige se, hvor vi er på vej hen. På vej derhen. Savant Extraordinaire. Find plastic hideout in Anchor. Yes, yes. Sure thing, Johnny. Må vi se, om vi får lov til at bruge vores ræb nogle flere gange. Whoop. Nej, okay. Det var en lille fejl, det der. Sådan. Så kunne jeg komme op igen, tror jeg.
Kan jeg ikke det? Jo. Much better. Det er fordi, jeg glemte lige, at jeg skulle gå på væggen. Sådan. Så kunne jeg finde ud af det. Ej, man. Det tog noget tid at finde ud af at komme op. Så er det også gået op. Wow, hvad skete der nu? Jeg nåede åbenbart mit waypoint. Det var hurtigt. Jeg troede, det var længere vej. Måske er det bare... Nej, det er der henne. Jeg tror bare, det er fordi, at jeg er kommet til en ny del af byen. Whoopsie! Ej, jeg elsker det her. Okay. Jeg skal derhen. Prøv lige at sætte. Der er stadigvæk waypoint. Jeg kan bare ikke se, hvor der er, jeg skal løbe hen. Det irriterer mig lidt. Det kan jeg nu. Hvad så nu? What the hell? Så vi kunne komme ind der, okay. Det har jeg lige lagt mærke til. At vi kunne. Det har jeg set nu. Hvad fanden, der står folk derinde? Altså, hvorfor bliver jeg ved med at fail sådan noget simpelt ned her? Prøv lige igen. Sådan. Og en lille smule bedre. Spice must flow. Nej, det var ikke det, vi skulle. Vi skulle simpelthen derover til vores waypoint. Vi skal ikke blive distraheret af flere ting. Fuck, det ser fedt ud her. Så stjæler vi lige sådan en security chip igen. Fordi, hvorfor ikke? Talk to plastic, det gør vi sgu. Cutscene, oh yeah. That ass. State your name and business. You have 5 seconds to comply. Faith, here to see plastic? 4, 3. What the hell? 2, 1. What the hell? Almost killed you. Sorry. Come in. Ja, ja. Teknik, det fejler en gang imellem. Det er jo bare teknik. What do you want? I... Could you tell me what this is? What's on it? Sure. Foreign. Yeah, I found it. Not a question. Shut up, Kuma. Don't mind him. I'm making him smarter. Encrypted. Amistad Milgrade. Ooh, I bet they want it back. Yeah, well, not a question. When do you need the data by? I was hoping today. It'll take at least a month just to crack the surface layer. Anything I can do? Hook me up to a grid node. Well, or wait a month. A grid node it is. What do I do? It's enough if I get access to the Alcom gateway. I can remote it from there. On it. Cool. Hun er da en sjov kartoffel. Godt. Skal vi så hen? Skal derhen. 7th extraordinaire. Break into the Alcom building. Well, sure thing, Johnny.